Tak for jeres støtte. Det er vi så glade for. Jeg er simpelthen så glad for, at der er så mange mennesker, der gider at følge den her kanal og følge Preezys vej til toppen. Nu flytter vi. Ikke sådan fysisk, men online. Nu følger den her grinerens side, så følg den her side, jeg lige har... Ej, hvad er det irriterende, jeg skulle spørge om. Kom med, mand. Det herovre, der bliver det også griner. Jeg har linket til vores nye YouTube. Det er ikke meget, du skal gøre. Du skal bare lige klikke på den, gå ind og følge, gå ind og like. Og så fortsætter vi derover. Vi flytter bare. Det er en lille hop. Kom med, hop med. Hop med, gutter. Pokker. Kom med videre. Der kommer også bare til at være så mange mennesker, der siger, det gider jeg da ikke, hvad laver han? Min chef har fået en idé, og kom! Følg nyhederne, følg det her. Det er svært at sælge som en god idé. Nå, du følger den her kanal? Der kommer ikke mere her, men prøv at komme videre. Kom med. Du kan lide det her content, selvfølgelig. Det er mig, der laver det jo. Det kommer der også til at være på den næste. Noget af det kommer også til at være på engelsk, frygter jeg. Men jeg håber, jeg bare kan fortsætte på dansk.